Prøv at se. Det er nice. Den er god, den er. Ja, for os er den god. Den er rigtig god. Hold kæft, hvad jeg... Vil du skylde den her gang? Så hygger jeg mig med at pille orm i dag. Mathias Holmstrup er ret begejstret for orm. Faktisk så begejstret, at han er i gang med en Ph.D. i regnorm. Samtidig er Mathias ormeopdrætter i Fish Lab i Brabrand, som sammen med Aarhus Universitet, et økologisk ørredambrug og DTU er i færd med projektet Live Fish Health. Projektet udvikler metoder til økologisk masseproduktion af dværgregnorme, der skal bruges som levende foder til økologisk ørredyngel og andre fiskearter, for at forbedre fiskenes generelle sundhed og gøre dem mere robuste og sygdomsresistente. Et led i projektet er også at undersøge muligheden for at bruge ormene som fartøj for vaccine mod yngeldødelighedssyndrom, YDS, i ørredopdræt. Jeg kigger lige efter store klumper af orm, vi godt lige kan skylle manuelt. I dag der står vi her i vores produktion i Brabrand i Aarhus, hvor vi dyrker regnorm. Det er en islandsk dværgregnorm, som hedder Enchytraeus albidus. Ormene er specielt interessante, fordi at de er enormt næringsrige, og de har den helt rigtige størrelse til en lille fisk, som skal bruge noget godt startfoder. Ligesom vi mennesker har brug for omega-3-fedtsyre, så har fisken det også for at få en god udvikling og et godt nervesystem og nogle gode øjne. Aarhus Universitet har lavet en undersøgelse, hvor de har undersøgt den her specifikke art i hele Nordeuropa, og de har opdaget, at den her art er specifikt ekstra næringsrig på Island og på Svalbard. Og det hænger sammen med, at ormen kan fryse om vinteren levende og tørre op igen om foråret og kravle videre. Og måden den fryser på, det er så ved hjælp af de her omega-3-fedtsyrer blandt andet, og en masse god kulhydrat, som er i ormen. Live Fish Health vil udvikle et alternativ til brug af antibiotika i forbindelse med økologisk opdræt af regnbueørreder i akvakultur og gøre produktionen mere bæredygtig både miljømæssigt og økonomisk. Det handler i bund og grund om sundere fisk, og det er her ormene kommer ind i billedet i flere roller. Det giver en god start til fisken, masser af næring. Det booster også immunforsvaret, hvis du har noget god næring og en masse omega-3-fedtsyre. Og når ørreden allerede der, på grund af foderet, starter med et bedre immunforsvar, så er vores idé, at ørreden skal kunne takle sygdomme lidt bedre. Oven i hatten har vi ovenikøbet besluttet i det her projekt at undersøge mulighederne for at tilføje en vaccinationsmulighed igennem ormene, altså at bruge ormen som en vektor, hedder det. Vi bruger den som et fartøj for en vaccine til fisken. Men her der prøver vi så at se, om fisken de vil spise det her orm, som vi gerne vil bruge. Jo, de spiser den da der. Ja, de spiser den. Ja. Her har vi så faktisk nogle af de her Enchytraeus orme, som er blevet fodret med vaccine, og som vi så skal ind og kigge på i mikroskopet bagefter, for at se, om de har optaget vaccinen. Og jeg skal sige, at det er sådan en prøvevaccine her, som har sådan en grøn farvestof i sig, så at man ligesom kan følge det i mikroskopet. Ja, den sygdom, som vi arbejder med i det her projekt, det er en sygdom, der hedder yngeldødelighedssyndromet, hedder det i virkeligheden, eller YDS. Og det er en sygdom, som skyldes en bakterieinfektion, specielt hos små ørreder, og det er derfor, det hedder selvfølgelig yngeldødelighedssyndrom. Og det, der er problemet med den her sygdom, det er, at fiskene bliver inficeret meget tidligt, men de er små, og det er nødvendigt at behandle dem med antibiotika for at undgå at få høj dødelighed i sit fiskeopdræt. Og derfor er mange interesseret i at have en effektiv vaccine mod YDS. Vi står på Ådal Dambrug, hvor vi har vores produktion af økologiske yngel, hvor vi tager æg ind og fodrer de første 3-4 måneder. Det, der er interessant for os, det er, at vi håber på at kan undgå et udbrud af YDS, yngeldødelighedssyndromen. Og i og med, at vi er økologer og har begrænset antal skud i bøssen med behandlinger til vores fisk, så vil vi gerne undgå, at den første går til YDS'en hver gang. Altså i dag, når vi har behandling, så har vi en god overlevelse. Hvis ikke vi behandler, så mister vi halvdelen af fiskene. Og den halvdel skulle vi jo gerne kunne redde. De foreløbige resultater med ormefodring af ørredyngel er positive, og næste trin handler om vaccinen. Samlet set er perspektiverne i Live Fish Health store. Det vi startede med var en håndfuld orm fra Island, og nu op til 140 kvadratmeter islandske regnorm, det tager altså et par år. Og vi har nok regnorm nu til cirka 4 fiskefarmes forbrug, og det skal vi
Det skal vi have til at blive endnu flere. Perspektivet for det her projekt er helt klart, at vi skal have etableret regnormen Enchytraeus som en helt almindelig levende føde til startfoder til fisk. Det er meget vigtigt for os at få det gjort. Konceptet med at fodre fiskene med vaccineholdige jord, det er garanteret at bruges på tværs af alle mulige fiskearter. Mange af de fisk, man opdrætter i akvakultur, det er jo faktisk rovfisk, og ikke altlevende fisk. De vil uden tvivl spise de her orme med stor lyst. Så der er bestemt potentiale, ikke bare for den her sygdom i den her fiskeart, men generelt inden for akvakultur. Så jeg tror på, at det vil være en god strategi for vaccinen i de fiskene. Så er det så spørgsmålet, i næste trin, så skal vi så se, om fiskene reagerer på vaccinen. Ved at danne et beskyttende immunsvar mod vaccinekomponenterne. Og det bliver så den næste udfordring. De første forsøg er egentlig gået rigtig fint. Ynglen tager rigtig godt imod ormen der, er meget villig til at spise dem, så vi har egentlig store forhåbninger med, at projektet lykkes.